Jeg vil gerne se min far igen, fordi jeg ser grønne. Og jeg vil gerne se ham til påske og sommerferie, og jeg vil gerne have det, som det plejer at være. Og om december vil jeg gerne have her to weekender, og jeg vil rigtig gerne have mig, min mor, min søster, min hund og min far skal have det godt. Og ellers skal det være, som det plejer. Og det er sjovt at være her og sådan lidt, men ellers skal det heller ikke være mere. Men jeg vil gerne være om sommerferien 6 dage. Sådan bare 1 dag mere. Altså 6 dage og 6 dage. Det tager ikke særlig lang tid at flyve, synes jeg. Men jeg vil også gerne flyve med ham. Ellers ingenting. Og så vil jeg også godt lege med alle mulige andre.